And now, ladies and gentlemen, joining us in the blue corner, please welcome Torben Keller. Så er det blevet tid til Torben Kellers 10. kamp som professionel. Den er vi klar til nu. Modstanderen hedder Bradley Price. Tuka Koistunen introducerer de to boksere. Ladies and gentlemen, the three judges scoring this fight at ringside will be Per Hansen, Freddie Ruffin, and Berit Andersen. A referee will be Sven Saugman. Introducing to you first, the fighter in the red corner, wearing white trunks trimmed with black and gold. Weighing at 68.2 kilograms. His record stands at 47 fights, 34 victories and 13 defeats, including 8 KO victories. He hails from Newbridge, Wales. Ladies and gentlemen, please welcome Sugar Sweet Bradley Price. And introducing his opponent in the blue corner, wearing white and red, weighing at 69.6 kilograms. His record stands at 9 fights, 8 wins with 2 KOs and 1 draw. Mina Damahal. Ladies and gentlemen, fighting out of Pandrup, Denmark, please welcome Torben Keller. Altså ingen tvivl om hans popularitet. Torben Keller her i aften i Kolding. En aften, hvor han er tilbage efter en skadespause, har været ude med håndproblemer i højre hånden. Og i aften, der skal det ikke alene vise sig, om hånden kan bære. Det skal også vise sig, hvordan han vil klare sig mod den klart stærkeste modstander, han har været op mod indtil videre, og det er Bradley Price. Han har godt nok tabt 3 af sine seneste 4 kampe, men man skal ikke tage fejl af ham her. Han har haft en ganske respektabel karriere, som blandt andet har budt på den britiske Commonwealth-titel. Meget prestigefyldt bælte på de kanter. En titel, som han holdt i flere år og forsvaret gang på gang med succes. Men også en bokser, der er blevet besejret 13 gange, og de 4 før tid har været på vej mod de rigtig store kampe, altså er blevet fældet af nederlag tidligere i karrieren, Bradley Price. Men han er ikke færdig endnu. Det viser han for eksempel ved for første gang i en alder af 32 år at bokse på udebanen. Og det er vel at mærke, efter han har bokset 47 gange i Storbritannien. Og han altså nu bevæger sig uden for landets grænser og gør det jo med kort varsel. Ikke ret længe siden af Kellers oprindelige modstander Giuseppe Langella måtte trække sig. Så blev det altså Price i stedet for. Han havde selv holdt sig i gang. Skulle have bokset i forrige uge, men den kamp blev også aflyst. Og derfor var han ganske tilfreds med at få muligheden i aften. Keller har trænet ivrigt i de sidste måneder, men selvfølgelig været nødt til at passe på sin højre hånd. Op til sidste Nordic Fight Night sparede han primært med venstre. Det var egentlig meningen, han skulle have været i kamp der, men det blev hånden altså ikke klar til i Frederikshavn i september. I aften der er den klar til at stå testen. Det bliver naturligvis med lidt nerver. Ikke alene efter et længere afbræk, end han er vant til, men også for om den lige pludselig gør knuder, når han fyrer den af. Højre handsken. Han blev skadet i sejren over Gary Bolton. Det var faktisk Terry Carruthers i den efterfølgende kamp, som han skadede den mod. Bolton var der ikke rigtig tid til at få en håndskade. Ham klappede han i gulvet i første omgang, Keller. Karrierens flotteste slag indtil videre.
Han boksede i Aarhus i juni mod Michael Schuboff. Det var altså en håndskade, der hæmmede ham en del. Det kunne man også godt lidt se på præstationen. Men lad os håbe, at han er tilbage for fuld styrke i sit gamle jeg i aften. Nu en afventende omgang til at lægge ud med det, vi set i faktisk hver eneste matchup i aften. Skal lige se, hvad de har at byde på for begge tos vedkommende, men Keller selvfølgelig mest i fremdrift, som det også skal være på hjemmebanen. Rigtig godt, Torben. Det er jabet, det er den, vi skal i gang i. Det er meget vigtigt, at du finder den rigtige afstand. Men prøv, du starter for langt udefra. Ja. Jabet. Men bare tålmodighed. Hele tiden tålmodighed, så hele tiden værd. Hvis han kommer lidt, så er de slaghånd med. Du kan også huske det. Ja. Slaghånd med. Jab, det går fint. Varierer højt og dybt. Ja. Det er ikke lavet i forfint. Det kommer fint. På den time, så kommer han. Ja. Så slaghånd på. Ja. Det går rigtig godt. Let og løs. Slå bevægelse. Hvis der er plads, kører på igen. Det er tålmodigt. Det er godt. So we say if you keep on your foot close to his left, it's going to be working off that jab. Tålmodighed bliver der prædiket til Torben Keller, og det plejer i hvert fald ikke at være et problem. Han har selv beskrevet, at han ser sit hoved som sin største styrke i bokseringen. Han er også en klog bokser, Torben Keller. Ikke en stor hardhitter, men har en veludviklet teknik. Et godt overblik. Og en god ro frem for alt. Ja, god højre der, han får bokset på kontraen med. Efter at Price har slået forbi. Price her, der ifølge manager Jamie Arthur har svært ved at finde modstandere i Storbritannien. Man har ikke en rekordliste, der gør det særligt prestigefyldt at vinde over ham. Og risikoen for at tabe til ham, men den er alt for stor, ifølge træner og manager Jamie Arthur. Waliserne har som endda også udtrykt overraskelse over, at Sauerland og danskerne turde tage den her kamp i aften. Men indtil videre, så synes jeg, Keller har set rigtig sikker ud i sine aktioner, især i begyndelsen på den her anden omgang. Ikke vist tegn på at være bange for at bruge højrehånden endnu, Keller. Har allerede straffet Price en enkelt gang med det. Forsøgt igen for sekunder siden. Nu skal han lige passe på ikke at blive fanget i hjørnet og få arbejdet så fint ud af det der. Han er hurtigere, Keller, og bruger hurtigheden godt. Price har slet ikke fået lov at komme i gang endnu. Han har rutine. Sugar sweet Bradley Price. Har også tålmodigheden til at vente på, at chancen lige pludselig opstår. En god anden omgang, synes jeg, af Keller. Og formentlig også tilfredshed i det sønderjyske ringhjørne inden tredje.
Rigtig flot, Tom. Det er jabben, der laver det hele. Super flot arbejde, du laver. Det er jab, det er den, der åbner. Det er jab, der finder afstand med. Men du er nødt til at have slaghånd med for at få respekt. Det passer fint. Prøv en dobbelt jab med slaghånd. Simpelthen har plads i en åben kort. Det ligger meget åbent til den. Men så kører du bare videre, tålmodig. Bevægelsen er tålmodig. Kør på siden nærmest, der er plads. Du kører på igen med en attack. Det er rigtig fint. Fortsætter bare. Close, keep close. Give me some more Vas, give me some more Vas. Yeah, quick. Seconds out, round 3. Vi skal lige have lidt mere walisisk vaseline smurt ud. Inden Keller kan genoptage det gode arbejde fra de første 2 omgange. Også ros fra Højgendorf i ringhjørnet. Brug jabbet til at styre med. Og højre hånden til at udgyde respekt med. Ja, glemmer igen, når Keller undviger venstrehånd. Og kontraangriber fint. Måneder siden han sidst var i ringen, Keller. Han forløb i 2 omgange. Og et minut af tredje, der er forløbet ganske uden synlig rust. Og uden synlige nerver. Det virker til, at han har lagt en god plan og har tænkt sig at holde sig til den, Torben Keller. Igen ind og holde ham væk med venstre jabbet. Og så ellers lurer på muligheden for at få højren fyret af. Bakket i tide, Bradley Price, til den ikke rammer rigtigt med alt for meget kraft, men der er plads til den. Der er den igen. Han ser altså lynhurtigt, når der er en åbning, Keller. Og får så hakket den afsted. Og fortsætter med at diktere tempoet fint med det her jab. Men så Price, og han leder efter opskriften. Og her finder han i stedet for et par drøje hook til at lukke omgangen på. Glimrende afslutning af Torben Keller, og en dejlig attitude ud til fansene her. Og må ikke også der er lidt dejlige ord til Keller her fra Højgendorf. Rigtig godt, Torben. Der er ikke så meget at sige. Stadigvæk det er jabbet. Altså, du på din parade ikke løs for mig, for han laver sådan et sats. Sørg for at være på afstand, når du kører løs. Alt fint. Stadigvæk ligger arbejde. Nu begynder hans venstre at hænge, når du plads til at træde ud i slaghånd. Så prøv at følge op. Slaghånd og slaghånd på igen. Dobbelt, ikke? Alt fint. Kom her. Det var rigtig fint. Bare hold konceptet. Hold dig til planen. Det var rigtig godt. Tålmodig. Det er løst, Torben. Det er løst. Ja, roser til Keller forståeligt. Og prøv lige at se her. Det er sådan en mand med overskud. Han lige har tid til at give den lidt på showkontoen også. 4 omgang. 3 glimrende omgange af Torben Keller indtil videre. Men der er stadigvæk 7 endnu.
skal han selvfølgelig også passe på ikke at blive for overmodig over for Price. Bestemt ikke en mand, der må undervurderes. Han stoppet af den modstander Bradley Price. Så han har våben i arsenalet. Men i aften har han indtil videre mest af brug for sit skjold. God kombination her fra Keller. Varierer lidt fra stilen med jabbet, og så må Price ind lige at kramme en gang. Har ikke fået et ben til jorden indtil videre, Waliseren. Igen til kroppen den her gang. Først venstren, så højren. Jeg synes, der er autoritet i det, han foretager sig i aften, Torben Keller. Og de kan lide det i Kolding. Det er rigtigt, hvad Højgendorf sagde i pausen. Venstrehånden hos Price, den begynder at hænge, og der bliver plads. Og han har kig på den. Lyner mere og mere med højre handsken. Price utrolig sporadisk, hvad det er. Der kommer angreb fra hans side. Forsøger her at presse Keller lidt baglæns, men det sker ikke med slag, kun med skridt. Og det tæller altså ikke på i nogen scorebog. Keller noget mere afventende her mod slutningen. Lad Price gå lidt meget frem måske, men løber ingen risiko ved det. Har sat det ind, der skal til for at vinde den her omgang. Danskeren rammer, når det passer ham lige nu. Og Waliseren rammer ikke rigtigt med noget. Og dermed altså fuldstændig efter planen for Keller. Right, but I want you to keep steep. Så længe håndskaden den ikke lige pludselig bryder op, så ser det rigtig, rigtig lovende ud det her. Pushing forward behind that jab. Okay? You feel alright? Yeah, good. Yeah, listen to me, mate. I want you to fucking rip this title from him. Yeah, I want you to fucking beat him. All you've got to do, mate, is just push forward. Selv du rammer ham med den, så stresser den, fordi han ikke kommer i gang. Han har respekt for den. Bare ligge helt løs af det jab, så kører nogle temposkift. Og når han bukker ned i toppen, så passer det op ad kotten. Men det er fint bare på kroppen også. Jeg kan ikke lide kroppen. Det går fint. Stadig husk slå bevægelse. Ja, roser selvfølgelig til Torben Keller fortjent. Mens vi lige ser et par træffer. Den der er rigtig god med højre hånden. Price lidt mere i offensiven i den her omgangsåbning. Og han løber hele tiden ind i det her venstre jab, når han kommer langt nok frem. Der højren igen, lige som han skulle til at tage et skridt fremad, Bradley Price. Der er altså en tempoforskel på de to herrer i ringen. Han er tæt på at være halvvejs i de 10 omgange. Keller ikke nogen knockout-mester.
2 stykker er det blevet til indtil videre i de første 8 sejre. Den enlige plet på CV'et, altså en uafgjort mod Luca Arrigio i Herning sidste år. Og han blev ramt undervejs af en aggressiv italiener og aldrig rigtig kom i gang, Torben Keller. Så måtte nøjes med en uafgjort. Lige nu der ser det ikke ud, som om han må nøjes med noget som helst i aften. Han har domineret fra første gong. Han fortsætter i samme spole. Price våger mere nu. Man kommer ikke til ret meget. Han skal forsøge at tvinge sig ind i kampen, Bradley Price. Nu skal han altså slå lidt mere. Tydeligt fået respekt for sin danske modstander, som man ellers på forhånd har sagt, at han ikke mente havde nogle særlige spidskompetencer. Men de kompetencer, Keller har i aften, de har i hvert fald vist sig at være en ganske stor mundfuld i de første 5 omgange. Igen godt arbejde, god serie og lige ved. En rigtig giftig højre træffer. Fin omgang igen, her hvor Emilian Kellers overhoved, Torben Kellers far, han altså også ser ganske begejstret til. 5 meget fine omgange fra dansk side over for en frustreret waliser. Stadigvæk, husk den lange dybe, stadigvæk, Torben. Stadigvæk fint at køre den højt, men husk den lange dybe også. Okay. Nice deep breaths. Yeah, what was that? 5th round done? 5th round, we're over halfway there now, okay? So like I say, let's pick up the pace a little bit, yeah? But all you've got to do to get there, mate, is move around this way, okay? So you're moving around to your right, yeah? As soon as he squares you up with that right hand, he fires it straight down over the top and catches you square. You've got to stay away from it. Ja, selverkendelse i det walisiske hjørne. Hver eneste gang, at du sænker venstrehånden, så rammer han dig altså med højrehånd. De vil have mere tempo fra Bradley Price. Han virker stationær. Og imens Keller fortsætter de gode takter, så kan jeg da lige minde om, at den danske del af den her bokseaften ikke har så lang tid tilbage på TV3 Sport 2. Det her er den sidste kamp, vi får her, inden vi skal over og fortsætte festen på TV3 Plus med flere danskere. Miki Nielsen, Dennis Tjeland, Kim Poulsen og Purje Haidari. Og så ikke mindst Erik Skoglunds EM-kamp mod Lolenka Mok. Det er altså, hvad der er at glæde sig til på 3 Plus, når vi når derover ved 9-tiden. Men senere her på kanalen, der er der altså boksning i verdensklasse. Et meget lovende opgør. Mike Alvarado mod Ruslan Provodnikov. Det er klokken 3 for dem, der kan holde sig vågne længe. Og så bliver der en lækker bisken. Der er mange, der forudser, at det kan blive årets kamp på verdensplan mellem 2 meget angrebsivrige og aggressive boksere. Men her en ikke ligefrem aggressiv, men meget dominerende Torben Keller, der fortsætter, synes jeg. Jeg kan ikke se, at han skulle have tabt den omgang endnu. Og med lidt simpel matematik, så kan man jo godt se, efter 6 omgange, hvor han så er på vej hen, danskeren. Nemlig mod sejr nummer 9. Der er fortsat grund til at have respekt for Price. Han har rejst sig mange gange i dårlige omstændigheder.
har besejret modstandere, der ellers har haft krammet på ham i størstedelen af kampene. Men han skal finde nogle helt nye tangenter at spille på, hvis han skal sove Torben Keller. Mere angrebsiver her fra walisisk side. Men ikke rigtig mere træfsikkerhed. Og Keller stadigvæk smækfyldt med overskud. Signalerer selvtillid ned til familie og fans på forreste række. Rigtig godt, Torben. Super. Og fint. Han kan få dem nogle lille forsøg derinde. Stadigvæk, når han laver et attack, pas på dig selv, så bare vent, når han er færdig. Kan du slå en kontra. Du skal ikke behøve være med derinde. Nej, okay. Der er ikke grund til at satse. Nej. Kør sikker. Stadigvæk hus på benene. Flyt dig nu sideværs på benene også. Du ser, du fanger op, så kør på. Ellers jab. Og fint. Seconds out, round 7. 7. omgang undervejs for Torben Keller, der for omtrent et år siden valgte at flytte tilbage til Danmark efter at have boet lidt over et år i Berlin i Sauerlands træningsgemarker. Og så valgte han altså, at det var tid til at prøve noget nyt. Han flyttede hjem, tog sin gamle træner tilbage. Og hans første kamp, der fulgte i kølvandet på den beslutning, det var knockout-sejren over Gary Bolden i første omgang. Hvorfor er brødrene Sauerland også efterfølgende måtte indrømme over for Keller, at han havde set rigtigt ved at lave et lille miljøskift. Han har altså også gået fra sejr til sejr siden Torben Keller. Price forsøger med lidt aggressivitet, hammer kun i paraderne i den her ombæring, men det er tydeligt, at han godt ved, hvad klokken allerede har slået. Han skal ud og vinde nogle omgange, hvis det her skal blive spændende. Skid på ikke at lulle sig selv i søvn. Fik han Keller. Skal også tilbage til at styre med det her jab. Hold waliseren væk. Ikke give ham en åbning. Give ham noget som helst plads, noget som helst håb om at kunne rejse sig. Undviger det meste Keller. Man kan lige så godt fortsætte med at styre med jabbet, som han har gjort så fint indtil videre. Han blotter sig stadigvæk med venstren, når han forsøger at angribe Bradley Price. Der er så stadigvæk plads til at hugge afsted med højren. Keller overlader en del initiativ til waliseren med 7. omgang. Lidt for passiv her. Torben Keller er ikke afvisende over for, at den der omgang godt kunne gå til Bradley Price, men ikke fordi han har fundet noget, der kan gøre ondt på danskeren. Snarere fordi han lukkede ham lidt ind i kampen mere.
Ja, okay. Men stadigvæk, du skal ikke begynde at blotte dig derinde, Torben, vel? Ikke blotte dig derinde. Sammen har du lavet hans angreb eller passe med kontra. Stadigvæk på dig selv nu. Der er ikke grund til at satse. Stadigvæk kunne jeg godt tænke mig bare at køre jab og en 1-2 på ham. Ganske simpelt. Der er ikke grund til at gøre det kompliceret. Men pas på, du ikke ligger jabbet ud. Der kommer der mosler lidt på dig nu. Du er forberedt. Simpelthen kryds tilbage. Men lad være med at satse. Det var fint. Ja, der skal ikke tages chancer her med 3 omgange tilbage, lød devisen. Nu kører der klaget over, at batteriet var ved at være brugt op. Skal altså lige ud og have sat sig i respekt igen over for Bradley Price. Det er selvfølgelig lettere sagt end gjort mod en waliser, der får lettere arbejdsvilkår. Forsøger at presse hårdt på. Men stadigvæk angriber meget ineffektivt, synes jeg. Sugar Sweet. Ja, der var højren igen, da der var plads. Skal passe på ikke at blive for stillestående, Keller. Jo længere ned han kommer i tempo, jo flere muligheder bliver der for den langsommere og ældre modstander. Derfor har han brugt venstren fint og undviger. Men højren, den ser vi ikke så meget til mere. Klart Price med det højeste aktivitetsniveau her, hvor vi nærmer os sidste minut af 8. Men stadigvæk værd at bemærke, at forskellen på de to er, Keller han rammer, når han slår, mens Price primært møder parader med sine forsøg. God venstre igen der. Hurtigheden, den har han altså stadigvæk en fordel i. Træthed eller ej. Det er igen en god venstre, så fik Price lige svaret igen og åbnede en lille flænge på Torben Keller. Sidder, så vidt jeg kan se, næsten midt mellem øjnene og oppe i panden. Ja, han er blevet jægeren nu, Bradley Price. Det er også en naturlig udvikling, når han har taget så meget imod i starten, som han har gjort. Men Keller både en lille smule død. Men man må håbe, at han kan bokse den her hjem, uden at det bliver alvorligt. God afslutning der fra Torben Keller. Og den her flænge, den bløder altså ganske kraftigt. Så der er noget at bestille for cutmanen i Kellers corner. Skal selvfølgelig have lukket af, inden det her bliver et problem. Ja, man kan godt se, at waliseren kommer mere fremad nu. Også i ansigtet på Keller, desværre. Og de arbejder altså noget mere på at få lukket den flænge derinde og på at få talt taktik herinde 9. Ja, der er et par ting, der begynder at tale imod Keller, den her flænge, og energien er ved at være brugt lidt op, men 2 omgange endnu. Det skal han fighte hjem. God højre der. Altså ikke slået endnu, og så Price, der lige mister balancen lidt.
Godt angreb igen fra Torben Keller. Til stor nydelse for Trefor Arena i Kolding. Flytter sig fint på og jabbet igen til at styre med en god højre der. Nu er han på vej til at lange afsted. Nu ligner det åbningen på kampen igen. Keller, der straffer den langsommere Price. Han har måske også lige brugt et par omgange nu på at trække lidt luft ind, Torben Keller. Forsøger at komme ind på kroppen nu. Han har mere ud af at holde sig ud på afstand, synes jeg, at kampen har vist indtil videre. En advarsel til Price. Price jagter det stadig, som han skal. Men modsat i de 2 foregående omgange. Men så er Keller igen blevet bevægelig. Og igen blevet offensiv mod Walisons hullede defensiv, synes jeg godt, man kan tillade sig at kalde den. Keller har i hvert fald truffet med rigtig meget af det, han har sendt afsted. Lidt brydning. Det gider han ikke se på. Saugman, kamplederen. Næste dansker i ringen, Miki Nielsen. Ligesom Keller op i sin kamp. Nummer 10 i karrieren. På jagt efter 9. knockout mod Sandro Siproshvili. Keller her på vej mod sejr nummer 9. Ganske planmæssigt. Han skal lige have lov at blive retvendt, inden de må bokse videre. Flingen åbnet op igen, men jeg kan ikke forestille mig, at Torben Keller kan blive stoppet på den baggrund. En mere jævnbyrdig kamp er det ved at blive, men lykkeligvis. Og som han også signalerer der, altså han har altså gjort arbejdet tidligt. Rigtig godt, Torben. Rigtig stolt af dig. Gør det så flot. Mens Keller altså lige bliver lappet sammen her. Ja, så skal vi lige se, hvordan det står til i Erik Skoglunds omklædningsrum. Han skal altså i EM-kamp i aften, og derfor står Mogens Palle her til højre og overvejer, at håndbindet det bliver lagt, som det skal, efter reglerne. Mogens Palle altså. Men der står bag Lolenka Mok i aften. Lolenka Mok, Skoglunds modstander i kampen om det her led i Europamesterskabsbælte, som er på spil lidt senere over på TV3+. Først og fremmest sidste omgang på TV3 Sport 2. Torben Keller mod Bradley Price og herlig sportsmanship efter en også fair bokset forestilling. Og Keller, han har vist fremragende eksempler på sit bokserepertoire. Det bliver nok ikke til nogen knockout i aften. Men jeg synes bestemt, han har leveret en fin kamp. Og den flotteste indsats i aften ved Nordic Fight Night, uden tvivl. Med danske briller. Ganske tilfredsstillende, at den kommer fra Torben Keller. Ikke nogen dumheder her til sidst. Det vil heller ikke ligne ham. Skal fortsætte med at kontrollere, som han gjorde i 9. så fint. Fortsæt med at holde Waliseren for beskæftiget til at få mønstret sammenhængende angreb. Ja, blodet det sprøjter altså ind imellem, når de klapper til hinanden derop. Har slået sig begge to. Price begynder i den grad også at se mør ud, men han er sej. Den hærdede modstander her bliver ved med at prøve. Skal ind og knockoute Keller, det kan der ikke være tvivl om. Og hvis han skal det,
Så skal han altså finde et eller andet frem for skuffen, som han har skjult for os i aften indtil videre. Halvandet minut, knapperne op. Og Keller fortsætter det fine comeback. Herligt at se, at højrehånden ikke har været noget problem i aften. Øjensynligt i hvert fald. Vi får selvfølgelig at høre fra ham senere, Torben Keller. Så kan han jo selv fortælle om, hvordan han oplevede derinde. Men det ser ikke ud som om, at den der skade den har været nogen form for problem for ham i dag. 50 sekunder. Og det er stadigvæk Price, der skal tage initiativet fuldstændig. Der skal finde et eller andet mirakuløst. Og Keller har ikke tænkt sig at give ham nogle åbninger, tror jeg. Forsvarer solidt. Og så rammer han for første gang et stort hul i luften der. Bradley Price slutter. Torben Keller selvfølgelig virkelig haft præcision i sine træffer i aften. Og lærer også meget af den her forestilling. Selvfølgelig Keller kommer ud i 10 omgange mod en modstander, der ikke giver op. Jeg tror, han har fundet ud af rigtig meget omkring, hvordan hans boksestil den skal fortsætte. Torben Keller. Masser af fight at slutte af på, og masser af smil hos danskeren, der gør gongen videre. Klapsalver op mod Keller i ringen, og klapsalver tilbage til publikum. Jeg synes, han har fortjent den. Meget, meget flot indsats. En af de mest overbevisende, jeg har set fra hans handsker. Og næste mand i ringen, det er ham her, Miki Nielsen, der står næsten som en åndtyr og går lidt rundt om sig selv ude i omklædningsrummet. Gamache varmer ham op, men ham her, han kender ofte kun én vej, og det er fremad med nogle aggressive, nogle voldsomme angreb, som mange modstandere ikke har kunne stå imod. Det er altså over på TV3+, om ikke så længe. Først skal vi have afgørelsen på opgøret her mellem Keller og Bradley Price. En Keller, der i de første 6-7 omgange gjorde det ganske fremragende. Så tog han sig en lille vild Keller i de næste par stykker, men kom flot tilbage og viste, hvem der var den stærkeste i aften, den hurtigste og den teknisk dygtigste. Og lige om lidt, så får vi det altså gjort officielt. Scorekortet mellem Keller og Price klar til at blive annonceret. Ladies and gentlemen, after 10 hard-fought rounds, we go to the scorecards. We have a unanimous decision, and here comes the score totals. Per Hansen had it 98-92. Freddie Ruffin and Barry Andreessen both had it 99-91. All in favor of the winner, Torben Keller! En bombesikker, flot sejr til Torben Keller, og det var, hvad der var af dansk boksning i aften på TV3 Sport 2. Nu fortsætter Nordic Fight Night over på TV3+.